B-finale, Cruiser 40+, med nummer 363, Thomas Sørensen Roskilde, med nummer 37, Martin Jubison Kalderborg, med nummer 38, Mark Strømberg Roskilde, 780, Torben Uleholdt Sorø, 793, Henrik Petersen, også Sorø, 371, Lis Østergaard Roskilde, 790, Anne Mette Jensen Sorø, og 781, Annette Boss Sorø. Vi mangler lige en Tune Havner over i Swing 2. Kan jeg se dig? Hvad havde jeg for noget? Men det er lige meget starten er gået. De tykkede række er kørt. Og det er Martin Tubison Kalderborg, der måske skal opleve sit livs første triumf. Hvad er det? Han ligger der, hvis vi skal ned i det. Det er fuldstændig afstanding. 35 millioner. Det tager sig med. Der er løbet ikke slut endnu, og Martin bliver hurtigt træt. Kan han holde hjem? Martin Tubison fra Kalderborg på vej mod sit livs største triumf som sportsmand. Men nu bliver han ikke af bagfra, at nummer 363 Thomas Sørensen Roskilde. Han bliver af mod Martin Tubison i Israel. Han kører sig af ned foran Thomas Sørensen. Det er en fantastisk triumf. Så er det næste B-finale. Det er ekstern 8-8. Med nummer 10, Kian Jørgensen Kalderborg. Med nummer 39, Mark Jørgensen Sol. 801, Jeppe Larsen Kalderborg. Med nummer 373, er det Sandra Vincien Roskilde. 401, det er Hjalte Berggren København. 407, Mathias Korsgaard København. Og med nummer 7 har vi Markus Holm, også København. Og 34, det er Mikkel Kofod fra Copenhagen. Here we go. Så gik starten. Oppe hullet kommer alle 8. Skønt. Og det er med nummer 34. Hvad fanden der? Mikkel Kofod fra København for Kira Jørgensen fra Kalderborg. Og Kira, han kan godt få Kira Jørgensen. Mathias fra København ned, og vi håber, han kommer han op igen. Godt, Mathias. Men Kira Jørgensen fra Kalderborg kører mod sejren i B-finalen. Det er ikke de andre, vi er anderledes. Der er ikke noget angreb, hun vil bare undervejs. Og det er stadigvæk med en kuku. København på andenplads. Så er der kamp om tredjepladsen hernede. Det er Mark Jørgensen Sorø i øjeblikket. Og Jeppe Larsen Kalderborg har fjerdeplads. Og Kian Jørgensen, han tager den. B-finale ekspert 10 år under. Anna. Med nummer 38. Tim Petersen København. Med nummer 5. Dirk Thomsen Roskilde. Med nummer 6 er det Emil Madsen Bakker. Nummer 40 det er Mads Berg København. Også nummer 40 det er Bertram Strømberg Roskilde. 401 Mathias Nielsen København. Nummer 37. Og der er lige en hånd her til kører 407. Så er Mathias Korsgaard København, han får lige en kraft af den sidste lang tid. Så skal det være. Og med nummer 783 er det Oliver Hansen Sorø. What's the game?
gik den, og afsted kom de. Det er Emil Madsen Dragon. Og det er foran Tim Pedersen København. Kom så, Tim! Kom så, Tim! Nikolaj Henningsen, Sorø. Gas, Birk, kom nu! Emil Madsen fra Dragon har lagt sig i front. Det var ham, der var så uheldig. Simi. Kom, Birk, kom nu! Birk Thomsen er stadigvæk med, har tid til det. Hold forhjul. Det er Emil Mads Parker. Birk Thomsen fra Roskilde. Kom så, Tim! Tim Pedersen, København. Nikolaj Henningsen, Sorø. B-finale, 12 år under. Med nummer 35, fra Kalundborg, Jonas Tubesson. Fra Sorø, med nummer 8, Kevin Kolding Andersen. Og Køge, med 759, er det Rasmus Christensen. Fra Sorø, med nummer 4, Kia Vinter. Fra Roskilde, med nummer 039, Rasmus Fyre. Fra Kalundborg, med nummer 4, Oscar Dold. Fra Køge, er det Frederik Palmlup, med nummer 40. 65, Valde Sletsø fra Roskilde. Alle mand afsted. Alle mand op over første hugle. Der bliver presset, der bliver mast. Der røg Tubesson fra Kalundborg. Det er Kevin Kolding Andersen. Ja. Det er Rasmus Christensen Køge, så er det Kevin Kolding, så er det Oscar Døj. Kevin Kolding ligger side om side der. Det er Rasmus Christensen, det er Rasmus Christensen nu, der har taget den. Og Køge, Oscar Døj på tredjepladsen. Vi har Kia Vinter og Jonas Tugelsson på cyklerne igen. Det er Rasmus Christensen Køge, foran Kevin Kolding Andersen og Oscar Døj. Og så har vi Rasmus Fyr og Roskilde. Og Valle Sletsø i Roskilde. Og så har vi Frederik Kallenund fra Køge. Så kommer Jonas Tugelsson og Kia Vinter. B-finale, ekspert 14 år under, med nummer 36, Julius Kuhl, Kalderborg. 361, Snore Cardinal, Roskilde. 35, Victor Fransen, også Roskilde. 741, Mikkel Wilkwin, Køge. 746, Mathias Moe, Køge. Med nummer 38, Nikolaj Stilhoff, Kalderborg. Med nummer 33, er det Nicoline Madsen, Roskilde. Og sidst, men ikke mindst, nummer 40, er Frederik Nielsen fra København. Come on, guys. And girls. Let's see the cup. And it ser ut til at være nummer 361. Store Cardinal, det er det også fra Roskilde. Der er taget. Så er det langt til her fra Kalundborg. Det er Store Cardinal, der fyrer den anden af den lange side. Og der er godt nok kæft fra Københavner siden over, kan jeg høre. Nikolaj Stilhoff, Kalderborg på anden plads stadigvæk, men Snore, ham når de ikke i dag. Den har vi her på stedet med. Det er nummer 32 i Lidtøren. De er fast i Frederik Nielsen, København. Der kommer at sige Julius Jus. Og så Nicoline Madsen og Roskilde. B-finale, ekspert 15 plus, med nummer 35, Mikkel Immertrøje, Roskilde. Med nummer 810 er det Jonas Christiansen, Kalderborg. 365, det er Benjamin O. Lindholm, Roskilde. Nummer 17, Henriette Sunesson, Kalderborg. 36 er Martin Jacobsen, også Roskilde. Frederik Thomsen med nummer 34, kører på Sorø. Mark Eriksen fra Roskilde har nummer 371. Fra Roskilde. Roskildes publikum, de er her i hvert fald. Dem kan vi høre. Stedet går. Det ser ud som det er Mikkel Immertrøje, der kommer fra spids. Sammen med Jonas og Frederik. Det er Mikkel Immertrøje, Roskilde, Jonas og Frederik. Så er det Frederik fra Roskilde.
Han stikker ud i den første sving, nu kan jeg se. Og der er Thomsen, tror jeg, der er lige på fjerdepladsen. Mikkel! Mikkel Himmertøj, øj, der kommer Frederik lige over her. Hvad så? Han får Jonas. Frederik rykker på andenpladsen. Mikkel Himmertøj 1. Øj, han kører nu. Frederik, og Stine, han kører sådan fantastisk i dag. Han tager første plads, han kommer hele tredje plads og tager den. Frederik Himmertøj og Jonas. Super kørt. Dagens første A-finale. Bruser 40 plus. Og det er altså ikke væk, det er alderen. Mænd nummer 9, Michael Skovgaard og Roskilde. Mænd nummer 3, Patrick Hansen Kalamborg. Mænd nummer 6, Martin Askold, Dr. Love Slagelse. Mænd nummer 7, Niels Østergaard og Roskilde. Mænd nummer 374, Michael Vincent Roskilde. Og så kommer fødselaren. Tillykke, Henrik Brohus fra Køge. Han kører med nummer 39. Claus Jacobsen, 34 fra Køge. Martin Blok, 402, kører fra København. Hvem tager vinden? Det går. Det er bare vores her, når det kommer fra København. Det er Patrick. Det er Patrick Hansen, Kalamborg, der har taget. Hvem tager vinden? Hvem tager vinden? Patrick Hansen Kalamborg, Michael Skovgaard Roskilde, Niels Østergaard Roskilde. Hvem tager Roskilde på fjerde plads. Hvem tager vinden? Han vil give sig selv en stor del. Hvem tager? Hvem tager? Det var dog strong. Kom nu, Martin! Og til sidst har vi Martin Askholm, som har tabt luften for i dag. Han må hjem og træne. Okay. Han klager over gate. Den begynder at klappe, siger han. Der er nok vand i. Så er det ekspert 6 år under, Jær Hig, 785, Jonas Christensen her på Solø. 816, det er Sander Petersen, Kjellomborg. Mænd nummer 7, Freja Jensen fra Solø. 786, det er Mathias Hansen, Solø. Mænd nummer 401, Emil Kofod, København. Mænd nummer 805, er det Victor Møllemann, Kjellomborg. Og mænd nummer 800, Markus Bryde, Kjellomborg. Come on, kids.